Hej. Denne her video det er en instruktionsvideo i, hvordan man anvender skrivestok og pensel. Målet med den her læring det er, at vi lærer at male lige streger. Vi lærer det, der hedder beskæringsteknik og beskæringsøvelse. Til denne her beskæringsøvelse, der anvender vi skrivestokken, som vi har her. Vi anvender skrivepenslen, som er denne her. Vi har en vægmaling, ganske almindelig vægmaling, som denne her. Og så har vi lidt vand, som vi tynder vægmalingen med. På papiret har vi forud for denne her opgave lavet nogle streger, som vi kan beskære på og efter. Når vi går i gang, så tynder vi malingen en lille smule, sådan så at malingen bliver mere lind at arbejde med. Og jeg gør det altid i en lille bøtte, fordi så er jeg sikker på, at viskositeten på malingen er ens, hver gang jeg dypper penslen. Når vi anvender skrivestokken, så tager vi et fast greb omkring stokken og lægger pegefingeren under. Og så er der nogen, der har sådan en lille låg at dyppe i også. Og det så handler om, det er, at vi langs de her streger øver os i at lægge og trække og beskære, som man kalder det i fagsproget. Fordi det er så vigtigt at lære at beskære i hånden, det er fordi alle de maleropgaver vi kommer ud på, der skal vi kunne lægge eller trække en flot beskæring. Vægmalingen her har den perfekte viskositet. Den dækker godt. Og bunden her vi maler på, det er en forgrundet opspændt papir. Og når jeg siger forgrundet, så er det fordi, at så er materialet ikke så sugende at arbejde på.